Jeg har Natasja fra Kolding Realskole, der gerne vil sige lidt om kampen i dag. Værsgo, Natasja. Jeg har altså ikke rigtig noget sådan at sige. Jeg synes, vi spiller sammen. Kan du snakke højt, Natasja? Hvordan var det at spille i dag? Jeg synes, det var godt. Altså, det var sjovt. Og du spiller til daglig for? Kolding Boldklub. Ja, på hvilket hold? U14. U14, ja. Og hvad kan vi mere sige? Det ved jeg ikke. Hvordan var det at spille mod skolen? For de gav jer jo noget modstand. Ja, de skubbede ret meget. Ja? Okay. Og hvordan er det at spille i Ekstrabladets turnering? Det er ret fedt. Fordi så går man glip af mange timer. Okay. Hvad med kammeratskab? Det er også godt. Ja. Og du går i? 7. 7. klasse? Ja. Ja, tak skal du have.